gode dag alle sammen, og velkommen til en episode af Offseason. Der er gået et stykke tid, siden jeg har lavet dem her. Og det er der mange undskyldninger til, men jeg har ikke rigtig nogen, så det må bare være det. Vi har startet en ny fase, faktisk i sidste uge. Jeg sidder og optager sidste uges episode sådan midt i ugen efter, så det her det er sidste mandags træning. Det jeg har tænkt mig at gøre fra nu af, som jeg tror, der kommer til at hjælpe en smule, da jeg deler man kan sige, ugen op i to episoder i stedet for en. Så de første tre dage blev en video, og de sidste tre dage blev en video. Jeg synes, der er så tilbage på dem. Jeg tror faktisk, at alle episoderne er startet med forladet bænk, ligesom den her. Og jeg synes bare, det blev lidt kedeligt, at det var det hele. Og så havde jeg også lidt en tendens til at vælge de samme øvelser, så videoen ikke blev alt for lang. Jeg har valgt for eksempel de store øvelser, bænk, squat, dødløft, altid. Og så, man kan sige, B-serien i min træning, som for eksempel er det her, snatch grip, rack pulls. Men i de gamle episoder er det stort set de samme øvelser, jeg viser altid. Og det synes jeg blev lidt kedeligt, og der var ikke rigtig noget nyt at snakke om. Så jeg tænkte, hvorfor ikke prøve noget nyt? Så det vi gør nu, det er, at jeg prøver at filme hele mine træninger, fordi det er også sådan tændeste for. Det var ikke at filme alle øvelserne, men det prøver jeg at gøre nu, og så prøver jeg at vise vidderligt hele min træning. Det kan godt være, at der sådan her og der bliver nogle fuck-ups, hvor jeg lige glemmer at filme og så videre. Men fra nu af vil det være største en af øvelserne, jeg viser, i stedet for at det bare bliver ja, de samme øvelser fra uge til uge. I hope you likes it. Så det er egentlig det, jeg tænkte, jeg ville gøre. Så den næste del af den her uge, for eksempel, eller sidste uge må det være, bliver mere benfokuseret, hvor den første episode vil have to overkropsdage, og den anden vil have to underkropsdage. Så det er også en lille ændring, der kommer til at være, at der kommer til at være fokus på underkrop og overkrop i de forskellige episoder. Så undskyld lige. Åh, fy for satan. Så er vi tilbage igen. Så ja, vi starter en ny fase. Jeg har været igennem den nu en halvanden gang. Der var jo sidste uge, og så er jeg i gang med den her nu. Jeg synes faktisk, det virker rigtig, rigtig godt. Den her dag ser jeg lige nu, det er den første dag på, den første dag blev mandagen. Vi får se så. Undskyld mig. Og den træning, jeg rigtig, rigtig godt kan lide. For en af grundene er fordi den fokuserer rigtig, rigtig meget på rhomboids, og man kan sige, og nakken. Og det er sådan et sted, jeg mangler i min ryg. Jeg synes, jeg er begyndt at få en god tykkelse sådan generelt på min lats og noget af ryg, men der mangler stadig noget specielt, når jeg laver min lats, der breder ryggen ud. Så mangler der bare noget tykkelse op omkring nakken og rhomboids. Og det er det, vi arbejder på til den her fase. I hvert fald ingen fokus. Det er for eksempel, som jeg så, det var snatch grip rack pull, som jeg har fundet og lavet forkert. I stedet for at bare samle skulderbladene, når man er i toppen, så sagde Morten, at man skulle lave noget, der minder om et lat spread op i toppen, så det gik lidt mere lat. Det vidste jeg ikke. Det er luckily min egen skyld. Jeg skulle lige have, man kan sige, hørt lidt mere efter i Mortens video, da ham og Eugene, Dan Lisgaard og, nu kan jeg ikke huske, hvad den sidste hedder, fuck, ud i den års trænede Nors. Men ja, den har i hvert fald fået styr på nu. Kæmpe fan af den. Så har vi superset med den her serie lige nu, en high incline dumbbell press. Der har vi noget, der hedder rhomboid pulldowns, som jeg også lavede forkert i første uge. Men den var jeg ikke helt sikker på, hvordan den skulle lave, så jeg gjorde bare efter mit bedste gæt. Der tog jeg to håndtag, men jeg har fundet, at den skulle være lidt mere bredere grebet brugt. Men det gør jeg bare næste gang. Og så til allersidst, så vil jeg også se, at jeg har snatch grip shrugs på programmet også. Så det er næsten mere en bryst- og rhomboid-nakkedag end en bryst- og rygdag, men det har jeg slet ikke noget mod. Så. Men jeg synes, det er meget fedt, også en del af øvelserne, som ja, der er selvfølgelig altid mange øvelser, der går igen. Det er også, man kan sige, meget optimalt. I hvert fald de store, hvad hedder det, compound-øvelser, går altid igen. Der er kommet en masse anderledes øvelser på, som jeg godt kan lide. Jeg kan også godt lide de store compound-øvelser, specielt da jeg har fået bænk to gange på programmet, to gange i ugen. Rigtig, rigtig glad for. Så er jeg gået lidt smule ned på rumænsk dødløft. Det er lidt øv. Men det er fordi, det er min yndlingsøvelse. Så det er lidt øv, men det går nok. Så har jeg fået en anden øvelse, som vi kommer til at se på dag 2 her, der kommer efter det her, som hedder The Hamstring Fucker Operer. Jeg har hørt rigtigt, det er navnet på den. Hvis I kender en fyren, der hedder Eugene Tio, så hvis I følger Dan Lisgaard eller Morten, så har I med 100% sikkerhed set dem. Det er sådan, er mit gæt, jeg tror, det er ham, der lavede øvelsen, fundet på den. Det er i hvert fald mit gæt. Så den er programmet, og den lavede jeg i forgårs, for eksempel, hvor jeg træner min ung fyr, der hedder Nikolaj. Det kommer der lidt en anden video op omkring, by the way, så det kan snakke med mere om nu. Men den
smadrer min baglår så meget. Og den virker meget mærkelig, når man ser den. Det er sådan noget, så jeg ser tilbage på den. Så der er ikke, altså range of motion, er ikke, hvad hedder det, særlig stor. Men den aktiverer baglåret på en måde, som jeg vil sige, de fleste, inklusive mig selv, på ingen måde er vant til. Så jeg var rigtig øm, men den var også rigtig, rigtig fed. Udover en ting, det var, jeg kan lige se den, det snakker jeg om der, tænker jeg. Men det slog min testikel rigtig meget, og det gjorde fandme ondt, min højre testikel. Den var øm i 4 dage efter, men det var også til dels min egen skyld, fordi jeg ikke lagde mig ordentligt på den. Men det tror jeg faktisk, I kan se i sættet, det hvor jeg sådan retter mig midt i sættet, men det kan I se til dem. Jeg vil kvælde at snakke om min makro også blevet en lille smule, så de hedder nu stadig 185 gram protein. Så jeg hoppet helt op til. Morten har sat mig helt op til 460 gram kulhydrat. Det er meget. Det er rigtig meget. Og jeg kan huske, jeg begynder lidt at komme ind i den samme, man kan sige, fase af min bulk, som jeg var i sidste, der jeg spiste rigtig, rigtig meget hver dag. Hvor det blev lige pludselig svært at få min kalorier sidst på dagen. Specielt fordi også sidste, jeg prøvede at få mange af mine kalorier, de fleste af mine kalorier fra kulhydrater. Og ikke bare spise sindssygt meget fedt. Det er nemt at få en masse kalorier igennem fedt, fordi der er også mange kalorier per gram. Men jeg prøvede virkelig at få en masse kulhydrater ind, men jeg står for det meste altid i slutningen af dagen lige nu. Og det er egentlig kun min egen skyld, fordi jeg ikke planlægger min dag ordentligt i forhold til mad. Men jeg står altid og mangler en 800 gram kulhydrater, så jeg spiser en kæmpe portion. Havgryn og kun lige smule om protein og fedt, eller spise noget toast, eller en masse bananer, eller et eller andet. Men jeg ender altid med, at det skubber enten protein eller kulhydrater en lille smule over det, det skal være, og det er særligt irriterende. Som sagt, det er min egen skyld. Jeg har lavet flexible dieting i 5 år nu efterhånden, tror jeg. Så jeg vil ikke kalde mig en ekspert, men jeg har ret godt styr på det, så det er kun min egen skyld. Hvis jeg ikke når den, eller jeg i hvert fald ikke er tættere på en 800 gram i slutningen af dagen. Men at der er i hvert fald hoppet op, og så er jeg stadig på 102 gram fedt. Det der lige skete nu, er så ser med en video. Da I så Snatchgrip Shrugs, så jeg også mig sætte 1 kilo ekstra på siden. Det er jeg nødt til at smide med nu, fordi ellers skal komme til ikke mening. Så nu kan vi snakke om The Hamstring Fucker Upper, som I sidder lige nu. Så kan jeg også se, hvordan den laver. Som I kan se, range motion meget kort, og der slår min testikel skide godt. I kan også se mig ryste lidt på hovedet, men det kan jeg lige mærke til lidt. Det er positionen af knæet. Det er en lille smule flexion i knæet, og så er det, en hofteekstension, samtidig med, at man har flexion i knæet. Og det er der ikke rigtig mange andre øvelser, der, der gør, at man laver, baglåret arbejder op i den position. Og det siges, den her reaktion lige her, den er 100% rigtig, det er ikke stage på nogen måde. Det var mit andet sæt, første eller andet sæt, og det kunne mærkes, og jeg er på ingen måde vant til den. Så en øvelse, jeg regner med at snakke med Morten om, så jeg kan få på programmet stort set bare fremad. Det var rigtig, rigtig mange faser, fordi jeg vil rigtig gerne blive god til den. Jeg føler virkelig, det er en øvelse, der virkelig kan rykke noget muskelvækst i min baglår, som sagt er et weak point. Så jamen, vi er også stille og roligt mod slutningen af videoen. Ben kører også rigtig fint og snakker lidt med Morten om det. Han sagde, at fordi de sidste par faser, der har jeg kun haft bænk på en enkelt gang om ugen, og han sagde, at det der måske godt kunne ske, det var, at min bænk ville lave en lille smule langsommere, progression, også fordi min generelle volumen til bryst er forholdsvis høj lige nu, og det er ikke helt sket, nu er jeg selvfølgelig stadig kun i uge 2 af programmet, men jeg har det lidt sådan, at min bænk den flyver bare for tiden, og jeg tror godt, at jeg kunne bænke 3 gange om ugen, så tror jeg også, det ville gå en lille smule langsommere i progressionen, men jeg tror på ingen måde, at 2 gange om ugen med bænk for mig er for hårdt til, at jeg kan lave en god fast progression. Det der, man kan sige, er en lille smule svært ved det. Ikke svært, hvad kan man sige. Jeg har bænk på mandagen, og jeg har bænk om onsdagen, så jeg har kun en enkelt dag imellem. Hvorimod man kunne godt have lagt det på om fredagen, vil det være. Men der er det, ja, det kan I se til den næste del, Der er en fokus på noget lidt andet, end bryst i den dag. Så det kan I se til den tid, så. Men ja, bænk kører som smurt. I mandag, så kørte jeg, i går, der kørte jeg 3x6 med 102,5, som allerede er 2,5 kilo op fra uge 1, fra sidste uge. Og det var Maria 2, at det kører bare skide godt. Så alt kører egentlig rigtig, rigtig fint. Der er ikke så meget at klage over på nogen måde.
Jeg får spist min kalorier, min vægt stiger stille og roligt. Jeg har det godt, jeg kan elske at træne. Jeg synes, træningerne er pisse sjove, jeg ser altid frem til dem, hvilket jeg synes er rigtig, rigtig vigtigt. Og noget, jeg også prøver virkelig at skubbe over på mine klienter. Og man kan sige, men om, når jeg skal lave deres programmer, jeg vil altid gerne have deres, man kan sige, input ind i det, så de altid ser frem til at skal op og træne. Så yes, det var egentlig det, tror jeg. Se frem til del 2, og så vil jeg gerne sige mange tak, fordi I gør os med. Hej hej.